What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? Der. Hey, brems lidt, stille og roligt, kom så, brems lidt, godt, flot, piger. Nina, she was out of control, big time. Fortsæt bare. Nina, hey, rolig, brems lidt, tyrker. Brems lidt, ja. Rolig. Hey, rolig, brems lidt, Steffen, for satan, Steffen. Hey, brems, hey. Hold kæft, mand. Rolig, brems for satan, mand. Brems, hey, rolig, ikke så hurtigt, brems, det er godt, control, det er godt. Fuck, det var sjovt, det der. Brems, det er godt, så... Kør bare uden, så... Ja, du behøver. Hey. Okay, mit værste, kan du så gøre det sådan her? Nu tager jeg fat her. Okay. Oh my god. Hvad for en lyd, skat? Det gør kraftet i munden. Skat, det var det, jeg sagde. Au. Nej, jeg elsker at gå catwalk, jeg elsker at få taget billeder, så jeg ser mig selv som en entertainer, helt klart. A tennis jungle, a balance exercise. Hakuna Matata, what a wonderful world. Hakuna Matata, ain't nobody well, make no difference who you think you are. It's a fantasy, philosophy. Jeg har ikke rigtig nogen fornemmelse af, det går, men det ser ud som om det går ind i mig, og jeg kan se, at jeg kigger ud på Philip, så det græder, så helt dårligt går det ikke. Kongesved. I'm in my mum's car. Broom, broom. Get out of my car! Aww. She could see from my face that I was fucking high. Det siger lov. Det er kun chaufføren. Du skal blåse, ikke trykke ind. Ja. Sugte du? Ja. Det er første gangen. Hvad er det?